Alright venner, det er blevet den tid på ugen, hvor vi selvfølgelig skal tage et kig på det nye promohold. Og der er faktisk ikke blot et, men to promohold den her uge. Promoen hedder nemlig Versus, eller Versus, alt efter hvordan man lige udtaler det. Men det er sådan, at der er kommet et Firehold og et Icehold. Og det er altså de samme spillere, der er på begge hold. Men så er der bare en lille smule forskel på statsene. Weak foot, måske skill moves. Men inden vi går i gang, hvis I skulle have lyst, så prøver vi altså at nå 30.000 subs her i 2024. Så hvis du ikke har subscribet til kanalen endnu, så skal du selvfølgelig være mere end velkommen til det. Lad os komme ind og kigge på det. Og jeg tænker, det bliver sådan, at vi går ind på en spiller, og så kigger vi på begge hans kort, snakker lidt om, hvem der kan være bedst og sådan noget. Og så gør vi det ligesom på den måde, i stedet for at gå igennem det ene hold først, og så det andet hold bagefter. Så vi starter altså med Lodiente fra Sassuolo. Og forskellen på statsen er, at det her firekort, det har plus 4 i shooting, minus 5 i passing, plus 2 i dribling og minus 8 i fysik. Hvis man sådan undrer sig over, hvilket kort der er bedst, så kan man som regel bare kigge på prisen. Vi kan se her, at Ice-kortet koster ca. 12.000, hvor firekortet koster 14.000. Det vil sige, hvis jeg klikker ind på firekortet, så kan vi se, at shooting er noget af det, der betyder mest, fordi ham her har fået plus 4 i shooting, plus 2 i dribling, og så har firekortet altså rapid plus i playstyle, hvorimod at det her kort, iskortet, har technical plus. Så hvis man skal bruge ham her som kantspiller, så vil man nok gå med firekortet, men for at være helt ærlig, så er der ikke det store i det her kort. Selv når vi kigger på statsene på firekortet, 90 pace, udmærket, men 84 shooting, 80 passing, 86 dribling, det er alt sammen meget midt. Han har dog 4-stjerne skills og 4-stjerne weak foot, så har man Serie A-hold, så kan det godt være, at man kan proppe ham ind. Næste kort er Moussa Sissoko, selvfølgelig en tidligere FC-legende, som nu spiller i Nantes i den franske liga. Og igen så kigger vi, at firekortet er en lille smule dyrere end ice-kortet. Og han har fået minus 5 i passing, plus 2 i dribling, plus 3 i defending og minus 2 i fysik. Så hvad forskellen helt præcis er på de to kort her, jeg ser ikke den store forskel. Der er ikke forskel på weak foot og skill moves. Iskortet har Press Proven som Playstyle Plus, hvor Firekortet har Bruiser. Så Firekortet er måske lidt bedre som rent defensivt. Vi kan også se, at hans defensive stats er gået op, hvor fysikken er gået en lille smule ned. Passing, der er iskortet bedre. Så jeg tror helt ærligt, hvis det var mig, så ville jeg gå med det her iskort. Men igen, så kigger vi ikke på en spiller, som ja, særlig mange kommer til at bruge. Så kommer vi til det første store kort i promoen, og det er altså Camavinga, som har både Icekortet, som er center midt, og så Firekortet, som er venstreback, men som også kan spille center midt. Firekortet har fået plus 6 i pace, plus 4 i shooting, minus 4 i passing, minus 3 i defending og plus 3 i fysik. Det vil sige, hvis du kigger på Firekortet, så er det altså et lidt mere offensivt kort, og det giver også god nok mening, når han er venstreback. Der er sådan mange derude, der tænker, at en forsvarsspiller burde være mere defensiv end en midtbanespiller. Men når du kigger på en CDM og en back, så vil jeg altså stadig våge at påstå, at bakken burde være en lille smule mere offensiv. Endnu en gang er der ikke lavet om på weak foot og skill moves. I forhold til playstyle, så har Icekortet press proven, hvor Firekortet har Aerial, hvilket, ja, det er vel okay, fordi indlæg er sådan lidt OP, så det er vel godt at have en venstreback, der har Aerial Plus. Men der er åbenbart flest, der kan lide Icekortet, fordi det koster faktisk ca. 120k mere. Personligt så vil jeg være mere til venstreback-kortet, tror jeg også. Måske bare fordi jeg har så mange gode midtbanespillere. Jeg synes, der er så mange gode midtbanespillere i spillet, så vil jeg våge at påstå, at det her firekort er bedst. Vi har Lukas Radetzky, målmand fra Leverkusen. Hvad er forskellen? Absolut ingenting. 2k's forskel på kortene. Jeg vil ikke gå dybere ned i statsene, fordi jeg ved faktisk ikke, hvad man helst vil have på en målmand, for at være helt ærlig. Det kan være, at nogen af jer ved det derude, så skriv det da endelig ned i kommentarfeltet. Så har vi Spinazzola fra Roma, og igen så kan jeg hurtigt se på prisen, at det er mere eller mindre det samme kort. Minus 3 passing, plus 6 i dribling, minus 3 defending, og forskellen på kortene er altså, at det her firekort kan spille højre wingback, og det andet kort kan spille venstre wingback. Så alt efter, hvad du lige har brug for, han har 5-star weak foot, så han kan sagtens spille på begge sider. Iskortet har Jockey som Playstyle Plus, og Firekortet har Rapid. Så der vil jeg måske gå med den her vej, der hedder venstre wingback. Selvom jeg faktisk mener, at han er højrebenet i virkeligheden. De har skrevet ham som venstrebenet her. Jeg er rimelig sikker på, at han er højrebenet i virkeligheden. Og de har altså også ændret hans fod, kan jeg se. På Firekortet, der har han højrebenet, og på Iskortet er han venstrebenet. Så det er måske fair nok. Men ligner en solid venstreback, hvis du har til A-hold eller bruger nogle italienere, for at være helt ærlig. Så har vi Kieran Trippier, og jeg undrer mig lidt over, hvordan det her højrebackkort med 85 i pace kan koste 350k. Den her promo, det er nok nogle af de mest overpriced kort, jeg har set nogensinde. Det næste kort, vi kommer til, det er nok det mest overpriced kort, sådan generelt nogensinde. Men lad os tale lidt om Trippier. Jeg kan bedre forstå, at man har lyst til at betale 300k for en midtbanespiller med de her stats, frem for en forsvarsspiller med de her stats. Altså vi kan se, han er selvfølgelig bygget op af lidt mere pace på det andet kort, men stadig ikke nok pace til at være en god højreback. Han har 3-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, ikke noget at prale af. Long ball pass har han på sit center midtkort, hvorimod på hans højreback kort, hvad har han der? Whipped.
pass. Så han har ikke engang sådan rapid eller quick step, som kunne gøre ham en lille smule hurtigere. Så jeg vil sige, du skal i hvert fald ikke bruge 350k på det her kort. Det må man simpelthen ikke derude. Jeg vil stadig hellere bruge 300k på det her ice kort. Og jeg præsenterer jer, venner, det mest overpriced kort nogensinde i FC's historie. Nemlig Sergio Ramos. 1,1 mil for det her kort. Og 1,05 mil for det her CB-kort. Jeg vil hellere betale CB-kortet, tror jeg. Men han ligner bare en virkelig average, virkelig midt-spiller på begge kort. Jeg så en på Twitter skrive omkring det her ice-kort, at han havde nogle gode playstyles, han havde nogle gode in-game stats. Og det kan der også godt være. Men lå mig lige derud, at I ikke betaler 1,1 mil for det her kort. 81 pace, 86 defending, 82 fysik. Det ligner jo noget, som Saliba guld har, eller... Militao guld, altså hvordan, selvfølgelig har han god playstyle, anticipate, den bedste playstyle i spillet, forsvarsmæssigt, bruiser, aerial, powerheader, nogle rigtig fine playstyles, men du kan ikke betale 1,1 mil for gode playstyles, det er jeg sgu ked af at sige. Hvad har han på sit CB-kort? Der har han ikke engang anticipate i playstyle plus, der er en bruiser, så har han slide tackle og anticipate som normale. Jeg vil næsten ikke snakke mere om det her kort, fordi så føler jeg, jo, det burde jeg egentlig, fordi jo mere jeg snakker om det, jo længere væk burde I være fra at købe det, fordi det er simpelthen ikke et særligt godt kort. Fedt, Sergio Ramos har fået et godt kort, men hvorfor i alverden skal han koste så meget, det kan jeg godt nok ikke forstå. Så kommer vi til Marco Asensio, som der er ingen tvivl om, at firekortet selvfølgelig er klar bedst. Han har fået plus 6 i pace og 5-star skill moves, hvilket lige pludselig gør ham til en sådan okay spiller. Hvis du nu render rundt og har en låst Mbappe eller sådan noget, og mangler spillere, du kan linke ham op med, så er Asensio et ganske udmærket kort. Plus 2 i dribling, også plus 3 i fysik. Det andet kort, det er Cam, men har meget, meget, meget midt stats. Han har selvfølgelig 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, hvor han kun har 3-stjerne weak foot på det andet kort. Technical playstyle plus ser rimelig godt ud. Hvad har han på firekortet? Please noget godt. Finesse. Så faktisk et low-key godt kort til 30k. Spiller altså for PSG, det må man ikke undervurdere. 90 pace, 87 dribling, 5-star skills og finesse skud playstyle plus for 30k. Det synes jeg virker som en rigtig, rigtig fin handel. Der har vi Marta, og hun har selvfølgelig også 5-star skills og 4-stjerne weak foot. Hvad har hun på det andet kort? Der har hun også 5-star skills og 4-stjerne weak foot. Så ingen forskel på skills og weak foot. Til gengæld koster hun 400.000 på det her fire kort, hvor hun har 89 passing, 88 shooting, 85 pace og 93 dribling. Okay, det er ret godt. Trickster som playstyle plus. Jeg ved ikke, der har været nogle problemer med den her Trickster playstyle plus i starten af spillet, men jeg ved ikke, om det er blevet fikset. På den anden, der har hun Trivela. Sådan lidt mere et angribende kort, sådan et angriberkort, iskortet, hvorimod firekortet ikke, stadig ikke er hurtigt nok, synes jeg, til at spille kant, men sådan er lidt mere en offensiv midtbanespiller, vil jeg sige. Hvad er prisforskellen? 150.000 på de to kort her. Så jeg vil nok gå med hende her med 81 i pace, for at være helt ærlig. 81-85, ikke den største forskel i hele verden. Smid en kæmpe style på, så skal hun nok blive nogenlunde brugbar alligevel. Men 400k for det kort her, det er lidt for dyrt. Så har vi Alvaro Morata, og ham tror jeg faktisk har pakket to gange i går, og han er super, super midt. Altså virkelig 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, men kun 87 pace, 88 shooting. I kunne godt have buffet ham her en lille smule. Spiller altså en rigtig undervurderet god sæson i Atletico Madrid lige nu. 14.000 for det ene kort, 18.000 for det andet. Bevidner også lidt om, at kortet ikke kan særlig meget. Playstyle Plus, powerhitter på iskortet og powershot på firekortet. Heller ikke de bedste playstyles, man vil altså hellere have noget finesse eller noget Trivela eller et eller andet i den stil. Så Morata, jeg tror der er et ord at bruge på ham, og det er midt. Så har vi Heung-min Son, selvfølgelig et af de bedste kort på promoen. Ikke det bedste, men nok det andet bedste, vil jeg gætte på. Hvad er forskel? 500k's forskel på Fire og Ice-kortet. Fire-kortet har plus 1 i pace, plus 1 i shooting, minus 2 i dribling, minus 3 i passing, plus 2 i fysik. Har han fået 5-star skills? Det har han ikke. Så hvorfor at man betaler 500k mere for plus 1 i pace, plus 1 i shooting, det forstår jeg ikke helt. Playstyle, der har en technical på sit ice-kort, og firekortet, der har en finesse. Okay, så du betaler 500k for at få finesse plus, og 1 mere i shooting, 1 mere i pace. Det kan jeg ikke forstå, men alligevel godt. Altså, det giver mening nu, men folk derude, de er alt for meget over finesse, det vil jeg gerne betale 500k for, det er jo fuldstændig sindssygt. Hvis der kom en evolution, hvor man kunne give enhver spiller finesse i Playstyle Plus, ville man betale 500k for det? Nej, det tror jeg ikke. Men selvfølgelig sådan to rigtig, rigtig gode kort, og han er altså allerede oppe på at have været 7 forskellige kort i FC24, og vi er kun lige i starten af januar, så man må sige, ham kan de godt lide, EA, de kan godt lide sådan. Jeg vil stadig gå med ice-kortet. Der er ingen tvivl om, at fire-kortet er bedre, men 500k bedre? Nej. Selvfølgelig den helt store stjerne på holdet, det er Neymarcito. Og det der er med ham, det er selvfølgelig, at han har 5-star skills og 5-star weak foot. Det har han på begge kort. Forskellen på prisen? 1 mil forskel på prisen. Iskortet er altså 1 mil billigere. Wow.
Firekortet har minus 2 i pace, plus 3 i shooting, minus 1 i passing, minus 1 i dribling og plus 2 i fysik. Hvorfor i alverden koster det så 1 million mere? Man vil da hellere have den der ekstra, de ekstra 2 pace, så han kommer over 90 pace. Det ser bare væsentligt bedre ud. Han har flere, som Playstyle Plus på sit iskort, og på firekortet har han Trickster. Men er det bedre? Altså, jeg forstår ikke Trickster. Det virker bare som sådan lidt trick. Det ligger også i navnet, ikke? At det er bare sådan lidt blær Playstyle. Så vil jeg da væsentligt hellere have flere, der måske gør en lille smule mere i kampene, men ja, der er ingen tvivl om, Neymar er selvfølgelig top, top tier kort. Hvad har den i forhold til? I forhold til Thunderstruck, der har det altså heller ikke særlig meget. Det må vi bare sige. Det er også derfor, det stadig koster 2,9. Minus 2 pace, minus 1 passing og minus 1 dribling. Så selvfølgelig top tier kort Neymar, men hvis man har lyst til at gå ud og prøve ham, så prøv det billige kort. Det tror jeg altså, det giver lidt bedre mening. Og så har vi jo selvfølgelig Sterling som det sidste kort, som jeg har lavet en short video, skrøster en TikTok video om. Jeg håber stadig, at folk synes, det er fedt det her med, at jeg uploader nogle shorts hver dag og inde på TikTok og sådan noget. Følg mig gerne de steder der. Men ellers var det altså alt for i dag. En rimelig overpriced promo, og jeg er måske en lille smule skuffet. Jeg havde altså gemt over 100 packs til den her promo, den video kommer op i løbet af næste uge på et eller andet tidspunkt, men skuffet mand, jeg synes, der mangler sådan nogle lidt, I ved, enten så er det 1 mil kort, eller så er det 10k kort, jeg mangler de der kort, der, hvor er de kort, der koster 800, eller ikke 800, men 80k, 100k, 150k og sådan noget, dem synes jeg altså, vi mangler en lille smule af. Der kommer mini-release på søndag, hvor jeg blandt andet har hørt, der kommer en Firmino, som selvfølgelig har 5-star skills, han kunne måske godt være sådan en af dem, der ligger sådan lidt i mellemlaget imellem. Men tak fordi du har set med derude, husk at smide like på videoen, hvis du godt kunne lide en subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare venner, næste video.